Bækker.dk tilbage. Jeg fik en udfordring på den sidste besked, i hvert fald jeg var inde og læse, hvor han sagde, at jeg skulle prøve 50-50 af Diablo Loco og Mentol. Så det er det, vi gør. Jeg har en frisk Diablo Loco fra Dækken Labels. Milliliter og 1 ml mentol. Skal lige se, hvor vi har den til at lægge. Nu kan vi selvfølgelig få ryddet op. Hvor har vi lagt den her? Lige foran her. Det der, det er yoga. Den var der. Så jeg skulle bare sådan en sprøjt, det skulle lige gå. Og 1 ml mentol. Og til dem, der synes, at ligner sådan en eller anden gal forsker, ja, I har ret. Nå. Vi tager en frisk C4. Jeg skal ikke komme ind på det. Jeg tager lige en top af. Der er de hvide, Michael. De er klar. Det er klar. Og på min lavetube, der sidder der en Ego 510. Alright, så tager jeg den. Jeg gør det samme som sidst, jeg lavede Diablo Loco. Jeg sætter den op på 4,4. Nu får vi se, om C4'en den holder til, at der kommer så kraftige smagstoffer i. Det er ikke sikkert. Nu prøver jeg at fyre hele beduljen i. Og det passer. Med 2 ml. Det er C4 version 2. Nu vil vi lige tage en Martin, så... Og så kan jeg sige til dem, der spørger til lavetuben, ja, den blev repareret sidste gang, han smed den på gulvet. Sådan der. Så er vi ved at være. Og vi skal lige vende mål rigtigt. Det var bare ikke sjovt. Jeg tror, jeg sagde i går, at jeg har prøvet det værste. Det er ikke sjovt. Vi prøver igen. Vi prøver lige igen. 4,4. Til dem, det kan ikke ses på skærmen, men der står 4,4 i display, det kunne jeg se. Så skal vi hoppe. Fy for helvede. Du har ring 112 først, ikke? Ja, det er nok lige før. Jeg tager en tur. Det gør jeg ikke. Ja, okay, men jeg gør det virkelig ikke. Det er det sygeste, jeg nogensinde har. Jeg mener, jeg plejer godt nok at tage en 3-4 væs. Det bliver ikke den her gang. Den må jeg skuffe jer.